Fra højskolen. Jeg er lærer. Simon læste kemi på mit sommerhold. Okay. Og hvordan begynder en kemilærer at fremstille stoffer med sine elever? Jeg ved, at en meget sjælden hudsygdom. Medicinen koster en bondegård, så Simon han fik mig overbevist om, at vi kunne gøre en god indtægtskilde. Han har set det i en tv-serie. Hvor var du den aften, Simon døde? Prøv at tage din telefon. Prøv at søge på How to make lemon squeezy. The mad scientist. Fik du det? Har du det? And today I'm going to show you how to make my special easy peasy lemon squeezy with a twist of lemon. Come on, drug is in the air. I love it everywhere. Jeg laver MDMA med et strejf af citron. Lemon squeezy. Har du set datoen? Jeg sender live. Har du set det? Weekend for dig og for mig og for dig. Hør nu her, skat. Finalen er forbi. Der er ikke mere at kæmpe for. Det er fantastisk at være enig. Total, ja. Shit. Shit. Hvorfor er du pludselig så højtidelig? Jeg er ikke højtidlig. Jeg er for skæv til at være højtidlig. Det synes jeg jo bare en ensom drug dealer i boxershorts. Det er dig selv, der siger det. Nej, det gjorde du. Ja, men jeg mente det ikke sådan. Men hvad mente du så? At måske du skulle ændre dit liv en smule. Og det kommer fra en voldtægtsforbryder. Du er en idiot. Undskyld, jeg mente en meget stor og fin filmskaber, der laver low-budget film om, hvor samfundet er på vej hen. Hvis bare han kunne glemme det overgreb, han havde lavet for 10 år siden. Du er seriøst forstyrret. Det er helt fint, jeg forstår godt, hvis I ikke overgår at bolde min kone. Det er ikke det, skal vi nok kunne det. Hvad? Hvad sagde du? Ja, hvis I ikke har lyst til det. I er jo unge og smukke og super sexede. Det er jo ikke sjovt. Nej. Skal du ikke have det slips af? Det her slips? Ja. Nej. Skal jeg hjælpe? Nej, det er okay. Det ser ud som om, det er lidt stramt. Nej, det er faktisk fint ordentligt. Ja, hvor skal du hen? Nej, vil du bare ikke lige tage min drink? Og bare bliv her. Pas på min drink. Det var så hyggeligt.